I denne her video, der giver jeg dig 3 trailruter i Gribskov i Nordsjælland. En på 10, en på 20 og en på helt 25 km. Og GPX-filerne, de kan ligge klar i beskrivelsen herunder, så du bare selv kan lægge dem ind på dit ur og tage på eventyr. Alle 3 ruter, de starter fra Kagerup station, og de er sammensat af alle mine egne yndlingsstier her i skoven. Og som du nok kan høre, jeg synes selv, det er en super fed rute. Og hvis du ikke tror på mig, så tag med her, hvor jeg tager ud og viser dig ruten og fortæller lidt undervejs. Lad os komme afsted. Okay venner, det var de første 3 kilometer. Var de ikke fede? Og efter 3 kilometer, så rammer du shelterpladsen Multebjerg. Og her der finder du blandt andet nogle fine toiletforhold. Så har du fået en gang løbermave, så er du i hvert fald home safe efter 3 kilometer. Men lad os komme videre. På ruterne, der har jeg minimeret alt, der hedder store stier. Men du får en grussti som den her en gang imellem. Men når du rammer den, så bare tænk på, at det er fordi, at vi er på vej hen til de virkelig lækre spor. Så skal vi ikke bare komme videre? Alright, efter 8 km, så står du i toppen af Gribsø, og det er her, at 10 km den knækker af. Men har du mod på mere, så fortsætter både 20 km og 25 km. Så lad os komme derud af. Okay venner, så er vi ved at være på toppen af Fruebjerg. Og det er en dejlig stejl stigning, så er du på jagt efter højdemeter, så er det her sted, du skal gøre det. Men nu skal vi bare ned igen, og så er det, at 20 km, den skærer fra 25 km. Men der er en masse fede stier i vente, så lad os komme derud af. Okay, nu er vi altså kommet ned, og vi står i bunden af Fruebjerg. Og det er nu, vi skal tage beslutningen. Tager vi den sti, får du 20 km. Tager vi den sti der, så får du 25. Det der skal siges, det er, at 20 km, den skærer faktisk direkte hjem af, og 25 km, den laver nogle sløjfer. Så man kan jo tage lidt af 25'eren, hvis man ikke helt er klar til at løbe hjem af endnu. Men 20 km den vej, 25 den vej, vi tager 25. Okay venner, turen er ved at være forbi. Det her, det var altså 25 km. Mine yndlingsstier her i skoven. Det er jo altid super svært at gengive, hvad du ser på film. Men jeg håber, du har fået en lille idé om, hvad den her rute den kan. Det er jo altid svært at gengive duftene, den mosbeklædte skovbund, der bare bouncer under fødderne. Men ja, som sagt, jeg håber, du har fået en lille idé om, hvad den rute den kan. Jeg håber, du har fået mod på, og måske selv download GPX-filerne og tage på eventyr herude. Fordi der er en masse fede stier, der bare venter på, at du kommer ud og løber på dem.
Hvis du er blevet hængende så længe, så håber jeg, du kunne lide videoen. Jeg håber, du vil give den et like. Jeg håber, du måske også har lyst til at subscribe på kanalen, fordi der er en masse fede ruter coming up. Og ja, en masse andet fedt trail guide. Så like videoen, subscribe på kanalen, og så tak fordi du så med. Vi ses.